Hej og velkommen til, her er Noel Christensen fra cykelstart.dk, og i dag har vi fornøjelsen af at unboxe et puk fra tyske Sigma. Modellen her den hedder Power LED Evo Pro, og der er tale om en ret kraftig forlygte til særlig rettet mod mountainbikeren, som vil oplyse et spor eller en sti, når man er ude og køre i skoven. Modellen her består af en lygte, så er der et ekstern batteri, simpelthen fordi at den kræver altså noget strøm, sådan en djævel her. Den er på 900 lumens. Det giver en brændtid på 3-11 timer, alt efter hvilken mode du kører i. Den rækker ca. 100 meter. Og her på siden, der kan vi se, hvad for noget tilbehør der er med. Selvfølgelig lygten, så er der en holder til styret, der er et ekstern batteri, og der er en lader til batteriet. Her på næste side, der kan vi se lidt omkring specifikationer for selve lygten. Lidt omkring, hvor bred en lyskegle den giver. Den er på, som sagt på 900 lumens. Og så et spørgsmål om, hvor meget brændetid du har, alt efter hvilken mode du kører på. Og den kan selvfølgelig variere en smule, alt efter om det er koldt, varmt osv. Der er mange ting, der spiller ind der. Så det er en vejledning, kan man sige. Vejledende sider. Her på siden kan man se lidt omkring, hvad man egentlig kan forvente af lys af sådan en bandit her. Så kan du se, at du kan få et hjelmbeslag. Det har vi ikke fået med i den her kasse, så det må jo komme på et senere tidspunkt eventuelt. Men det ser simpelthen sådan her ud, så det er et beslag, du kobler på din hjelm. Så kan du sætte lygten på her. Og det er jo egentlig ret smart, fordi mange gange, så vil man måske gerne have både en lygte på styret af sin mountainbike og en på hjelmen, så man har mulighed for ligesom at selv bestemme, hvor den lyser hen, samtidig med, at man har noget fast lys foran cyklen. Men lad os prøve at pakke den op og se, hvad der er i kassen. Det er jo et herligt syn, der møder en rigtig, rigtig flot emballage. Og heroppe øverst, hvis man lige kan ane det, får man lige en indikation omkring, hvad man egentlig kan forvente at få ud af sådan en bandit. Der er... Skal vi se, hvordan vi åbner det rigtigt. Jeg tror, vi tager det her op. Og så smider vi lige kassen væk. Så prøver vi så her. Jeg vidste et spørgsmål, om vi kan åbne den her. Og så tror jeg, der er fri adgang til sagerne lige om det øjeblikket. Det er i hvert fald pakket ganske udmærket ned, må jeg sige. Så tror jeg, det er godt. Lad os starte fra en ende af her. Selve tilbehøret. Her er strømforsyningen til batteriet her, som kobles på her, og så lader du det simpelthen op via 220 volt. Det kan ikke være meget nemmere. Selve batteriet her, en ordentlig klods, fristes man til at sige, men man kan sige, der skal altså også noget strøm til at forsyne sådan en djævel her. Batteriet her, det oplades som sagt via 220 volt, og så kobler man egentlig bare til lygten, og det her, det sidder så fast på cyklen et eller andet sted, ved hjælp af denne her strop. Der kan man lige koble de to ting sammen, og så har man mulighed for at spænde det her på cyklen, stillet et eller andet sted, hvor man nu synes, det passer. Men selvfølgelig inden for den her rækkevidde, som den her ledning nogle gange har, man kan eventuelt købe en forlænger, hvis det endelig er. Så er der et beslag til cyklen. Nemt og enkelt klikbeslag, som vi også så på deres PAVA-lygte. Så det kræver ikke noget værktøj at montere det. Og der sætter du simpelthen bare lygten på. Sådan der. Der er ikke så meget hokus pokus der. Der er en ekstra lille holder her. Og så er der et par strips her. Så har vi... Og jeg skal måske lige hurtigt nævne den her. Der er lidt information omkring en lader, man kan få. Som man måske faktisk er ganske smart, hvor du kan oplade både dit batteri, smartphone osv. En lille... brochure her, hvor man kan se nogle af deres andre produkter, og hvad du egentlig kan få af tilbehør til det. Her er lige en kort introduktion til, hvordan man får den startet. Og hvad den kan holde til. Blandt andet skal man være opmærksom på, at den kan blive op til 60 grader varm. Det er selvfølgelig værd at bemærke, så man ikke lige nødvendigvis tager fat i den, efter at have været ude og køre et par timer ude i skoven. Det er måske ikke videre behageligt. Og så er der lidt forskellige dokumentation her.
Der er lidt omkring de forskellige batterier. Man kan også købe et ekstra batteri, hvis man ønsker det. Og de andre modeller i serierne. Eller ikke videre interessant. Her er lidt omkring, hvordan man kan bære batteriet. Hvordan det kan monteres på cyklen. Det er måske mere interessant. Og der er lidt forskellige informationer omkring batterier. Og igen lidt brochurer. Heller ikke særlig spændende. Det smider vi lige til en side. Fordi det, der er interessant at kigge på, det er den her. Nemlig selve lygten. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men den er lavet i metal. Og faktisk i en super, super lækker kvalitet. Føles rigtig lækker. Og så har den en enkelt knap her om bagpå, hvor du ligesom kan skifte mellem forskellige tilstande. Stikket her, det er jo det, som det går til det eksterne batteri. Lampen i sig selv, eller lygten, vejer noget. Jeg mener, det er omkring 200 gram. Det stemmer meget godt overens. Men i super, super fed kvalitet. Og det er helt tydeligt, at det ikke bare er noget, ja, noget Kina-bras, for at sige det, som det er, som man mange gange godt kan støde på. Så det her, det virker som et rigtig gennemført produkt i en lækker kvalitet, som også er med til at understøtte den forholdsvis høje pris. I hvert fald, hvis man ser i forhold til, hvad den her den koster, og hvad man kan få en 1600 lumens Kina-lygt til. Men alt i alt, super fedt produkt, i hvert fald at pakke op. Nu skal vi ud og prøve det ude i skoven og se, hvordan det performer. Tak fordi du så med.